del af den nedrivningsshow, der skal laves. Vi prøvede at snakke om det i klassen, og stadig ikke komme på nogen idé. Jeg plejer at have 40.000 idéer. Men måske lige en enkelt, men... Ej, altså, vi har simpelthen ikke råd til at være farlige. Det går ikke. Ej, men det er også bare typisk, ikke? Fordi at altså, vi er W'er. Alle har bare tårnhøje forventninger. Altså, der er bare pres på, altså. Men altså, jeg gætter på, at enhver nedrivningsshow skal starte med det obligatoriske hvad så med liv? Det er jo sådan noget. Er I klar med det? Det tager jeg. Altså, jeg har faktisk en helt vildt god idé. Hvad nu, hvis vi tager første G'erne og anden G'erne og sammenligner dem med os, og vi viser, hvor fucking fede vi tredje G'er vi er? Ja. Tak skal I have. Det er set så mange gange før, jeg ved det godt. Ja. Men det er bare fantastisk. Det er heller ikke. Ej, det er så. Så... Har du ikke bedre lige? Jeg tænker... vi er nødt til at komme ind på det der med de HF'er der. Men det er også sådan lidt... Det er lidt set før, men hvis man med det der med, at det netop var set før, så kunne vi jo måske forestille sig, at man kunne disse de folk, som disser HF'erne, og så stadig lige disse HF'erne. Det er jo ikke sjovt. Det er jo ligesom at præge sit handicap bare. Det er ikke sjovt. Ja, okay. Det kunne godt være, at man skulle høre til det. Jo, hvad så dobbelt, mand? Hvad så skal vi? Jo! Vi gider ikke have noget på fanden med i alle de andre shows. Vi har sagt, at vi ikke præger til handicappet. Men man kan søge på sådan noget, altså. Hvor fanden søger man hjælp om sådan noget? Hvor? Du må få det. Jeg har. Kan vi ikke få en udvekslingsstudent ind? Jo, jeg sagde Få en udvekslingsstudent fra Somalia med. Det er fandme sjovt. Så kan han være til at løse en pirat. Det er sjovt. En pirat fra Somalia. Det er sjovt. Det er fandme sjovt. Det er faktisk sjovt. Men igen, det er jo ikke så sjovt. Hvad er det sjovt? Jeg spørger bare, og så er der også set for. I det seriøst. Ja, okay, men så har jeg... Okay, hvad med... Har vi ikke en kendis eller et eller andet? Ja, blandt andet side. Ja, okay, den er god, der er det. Lasse, du er kun Chili-klasse. Ikke andre steder. Men det skal ikke være ligesom... Hvad fanden var det, det lavede i går? Det skal være en rigtig kendis. Du ved, sådan en, der har været i tv eller noget. Ja, jeg har verdens bedste idé. Okay, vi har sgu da lige sætte. Hun var med i MGP på Fælles Mennesker. Nu står vi her. Vil du mine tanker?
koreografi, kan man vist ikke kalde det. Men okay, det bliver modtaget meget pænt alligevel. Ja, okay. Det gør man ikke lige over til min tidspunkt. Mange andre kendte sig, nogen der kan noget andet, altså. Ja, nu. Kan vi ikke få en gæstestjerne? En dværg eller en hund? Er det ikke godt? Det er fandme sjovt. Jeg har en fucking hund. Så skal vi have hund til. Hvad så? Altså, Det er jo ikke nok. Det er ikke særlig måske, men der mangler noget drastisk, altså. Hvis vi ikke kan få hunden til at gøre det, så må vi gøre noget mod hunden. Det gider vi ikke her med Hemmelighed Basen, og slet ikke dobbelt. Ud! Vi skal sige, at vi har det fint. Og I må gerne slappe af. Slap af. Skal der til? Hud skal der for. Og vand. Og masser af vand. Og bryster. Ja, altså, okay så. Men jeg stemmer sgu, jeg synes du, det er på tide, vi får noget drenge. Det har vi slet ikke haft noget af, har vi det? Noget rigtigt mand. Det kan vi sgu godt sige. Ej, vi er ikke engang fuldstændig frivilligt op til det. Du skulle gøre mig. Altså. Hunden er okay, bare rolig! Jamen, hvor kommer vi fra? Vi kommer fra det der med Noget med noget vådt og noget hvidt noget sexy. og noget... Hvem har en god krop på den her skole? Og hvem er aldrig bleg for at stille sig frivilligt op, kan man sige. Nå. Og vi skal ikke høre med i vores show. Jeg har Ej, jeg ved, vi har 2 af årets dejligste babes i vores klasse. De er faktisk også... Kunne ikke man kunne overtale dem til at komme med? det skal jeg sgu ikke. Det er Miss Red T-shirt, det vil jeg gerne se. Jeg tror ikke, jeg Er rigtig. der andre, der gerne vil se Too dirty to clean my act up. You ain't dirty. You ain't here to party. Champagne, øl og lignende må altså ikke hældes, røbes, sives eller på anden vis. Spillet på scenen, trappen eller publikum. Det kan ødelægge det nye anlæg. Så jeg stemmer for et badebassin. Yeah!